Han skal beskytte imod fysisk slid og stoffer, som kan give allergi og hudirritation. Nu skal du møde 3 personer, der bruger handsker i deres udsatte erhverv. Jeg hedder Mathias. Jeg er i gang med at uddanne mig som tømrer på Roskilde Tekniske Skole. Jeg har meget med noget groft træ at gøre. Der kan godt være mange splinter i, og det er hårdt for hænderne, hvis der ikke er brug af handsker. Jeg kan begynde at gå med handsker, når jeg arbejder, og så kan jeg dagligt smøre mine hænder med noget creme, så de ikke bliver alt for tørre. Jeg hedder Sif, og jeg er i gang med at tage uddannelsen som frisør. Det kan være hårdt for mine hænder, når jeg arbejder med vand eller skal arbejde med farve. Jeg passer på mine hænder ved at bruge handsker, hver gang jeg vasker hår, masker skåle op, og hver gang jeg skal arbejde med kemikalier. Og så bruger jeg håndcreme, så ofte som muligt, når jeg husker det. Jeg hedder Simon og er kok. Mit arbejde er hårdt for mine hænder, fordi at jeg tit har fugtige hænder, har tit vand på dem. Jeg lider af noget vandeksem, så hvis jeg tit har våde hænder i længere tid ad gangen, så bliver mine hænder meget tørre, og de begynder at revne, og huden skaller. Påvirker min hverdag ved, at jeg skal arbejde med handsker, og jeg er nødt til at sørge for at have tørre hænder hele tiden. Selvfølgelig kan jeg godt have creme på, så de stadigvæk holder sig fugtige, så de ikke sprækker, men som udgangspunkt så er jeg nødt til, at de skal være tørre. Jeg kan i værste fald være nødt til at skulle stoppe med at være kok, hvis det bliver meget voldsomt, og mine hænder slet ikke kan arbejde med vand.